Så vi tager vores andengradsligning. Y lig ax i anden plus bx plus c. Ganger det med 4a. 4a. Gang med. Og det kommer til at stå y lig 4a i anden. X i anden. X i anden plus 4a bx plus 4a c. Så tager vi det, og så plusser vi det med b i anden, og der kommer til at stå plus b i anden, lige med 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4a c plus b i anden. Og så vil vi selvfølgelig lave det her om til en, eller den, så vil vi så bruge den her ligning, så vi kan bruge den. Så vil vi sige b i anden minus 4ac lige med 4 i anden, eller 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus b i anden. Og nu har vi så d her, ikke? Og d vil så være lige med b i anden og 4ac, ikke? Så nu, så vil vi så lave det her, så vi kan faktisk bruge det. Så vil sige d lig b plus 2ax. Vi bruger den her i anden. Og så finder vi så et resultat her. Men hvis det resultat så er mindre end 0, eller under 0, så kan det ikke bruges. Så der har du intet. Så kan du ikke komme videre. Men så hvis det er 0, hvis det er lige 0, så kan du faktisk godt, så kan du så sige 0 lige med b plus 2ax og 2ax, og så tager jeg så b fra, så vil sige b minus b lige med 2ax og så for at finde x, så siger vi x lige b divideret med 2a. Det er så sådan, at du gør, hvis b er lige 0. Men så hvis d er større end 0, hvis d er større end 0, så skal du simpelthen sige plus minus kvadratrod d lige med b plus 2ax. Så vil du så sige minus b plus minus kvadratrod d lige med 2ax. Og så vil vi så finde x, så vi siger x lige minus b plus kvadratrod d divideret med 2a. Og der har du det.